kunst og historie og natur kendetegner stedet. Nogle kalder det perlen ved Ørnsø. Her kan man lære om det gamle kuranstalt. Året rundt er der udstillinger med professionelle kunstnere fra ind- og udland. Af en gruppe kan I bestille jeres egen omviser. Her er også løbende koncerter og foredrag. Man kan vandre en tur i skulpturparken eller rundt om Ørnsø, eller man kan nyde den gode mad i caféen. Velkommen. Barnakkekilden, som vi står ved nu, den er faktisk årsagen til, at der overhovedet er noget, der hedder Silkeborg Bad i dag. Man fandt ud af en gang i slutningen af 1800-tallet at udnytte kilden til at etablere et kurbad her på stedet. Vandet indeholder nogle mineraler og en hel masse jern, og det mente man, at det havde en sundhedsgavnlig effekt. Her kan man følge, hvordan man havde forståelse for, at sundhed både havde noget at gøre med kroppen og sindet. I Skovvilde er der mange historier. For eksempel om de skiftende idéer om kildevandets gavnlige virkning. Og så kan jeg lide det mere nørdede. Hvad var Gytje? Liggehallerne? Og hvorfor begyndte de først at lave gymnastik i 20'erne, 40 år efter kurbadet var åbnet? Mit yndlingsbillede er det fra friluftssanatoriet, hvor de voksne mænd skal smide jakken og gå rundt, mens personalet holder øje med, at de får brystet frem og hagen op og indånder den friske luft. Dengang der havde man bevidst tænkt parken ind i stedets funktion som kurbad. Man havde simpelthen valgt at placere bygningerne rundt omkring i et større areal. Så kurgæsterne var simpelthen tvunget til at gå fra den ene bygning til den anden. Faktisk så mente man også dengang, at den smukke natur ligefrem havde en helende funktion. Publikum mærker en imødekommende atmosfære her. I centrum er kunsten fra vores egen tid. Et særligt udstillingsformat for os er temaudstillinger med flere kunstnere, f.eks. om vand eller ansigt. Mens man vandrer rundt i kurbygningens 1000 kvadratmeter, mærker man dagslyset spille sammen med de moderne og historiske bygningsdele i arkitekturen. I skulptursalen kan man få oplevelser og viden om alt, hvad der har med skulptur at gøre. Her i skulptursalen kan man se, hvordan kunstnerne bag skulpturerne ude i parken har arbejdet med modeller og forarbejder til de store skulpturer. Man kan få viden om, hvordan skulptur gennem tiderne har ændret sig fra den gang, hvor det var menneskekroppen, der var i centrum, og til nu, hvor skulptur er 1000 forskellige ting,